velkommen til Nissan City Weather Reporten. Det er Niels Tange i studiet, og jeg er rigtig, rigtig glad. Emilie Ovesen, du har skrevet til mig hele vejen fra Ebeltoft. Det er fantastisk. Du skriver til mig, jeg skal smelte sneen og grave et hul og lave en rigtig bul. Det er rigtig vildt. Faktisk så kan jeg noget endnu vildere, fordi prøv at se, hvad jeg kan. Jang! I stedet for at grave en bul, kan jeg trylle en rigtig Nissan frem i studiet, som jeg gjorde der. Og jeg kan gøre det endnu vildere, for prøv at se. Bang! Jeg kan få en rigtig bul op på taget af en rigtig Nissan. Er det ikke vildt, Emilie? Det er sådan noget, Niels Tange kan, og det er fordi, jeg er genial. Jeg er simpelthen genial om i mit hoved. Til dig, Emilie Ovesen. Boop!